Hej Sofrina, det er mig. Jeg vil bare sige, at jeg er virkelig ked af det, der skete tidligere. Jeg overgav fuldstændig, det var ikke mere at råbe sådan af dig. Jeg er hjemme om 20, hvis du har lyst til at snakke om det. Jeg elsker dig. Vi ses. Jeg ved det godt, men jeg siger det ikke. Dine former får mig til at kigge din vej, for jeg tænker kun på dig. Oh yeah. Når du rammer, slår mit hoved klik. Adrenalinen giver mig et kick. Hvornår går det sidste tog til Aarhus? For jeg vil gå op til mit hjerte går i stå. Hvis du vil, så kunne du nå. Før Godt. Så hvis du starter her, og arbejder ned af her, skrue for skrue. Dreng, det er forkert, drenge. Uanset hvad laver, så er det altid forkert. Det er jo det, jeg siger. Skal jeg vise jer? Kom med over, Chris. Er Jerry Carburatoren? Chris, stik mig lige en svensker. Lad være med at stå. Hvad tager? Tag den her. Brug den. Ja, det er. Chris, kommer du ikke lige med? Jo. Jeg har lige brug for en hjælp, ikke? Nå, Chris.
Kan du ikke lige hjælpe mig med de dæk der, ikke? Jo. Det skal bare stavles. Chris, hvordan har du det? Jeg er lidt træt i dag. Okay. Jeg tænker på, hvorfor er det ikke dig, som der står inde og skifter bremser på den her Vector, sammen med de andre drenge? Ja, det træk lidt ud i morges. Og dig, Sabrina, er I okay? Ja, jo, ja, det... Du husker dig. Det er John. Ja, ved du hvad, jeg kommer med det samme. Nå, hun hygger sig. Ja. Nå, det er godt. Vi skal også hjem og møde Karina i weekenden. Jo, ja. Ja, det bliver hyggeligt. Det bliver skide hyggeligt. Ja. Nå, prøv at høre, hvad der står en fransk lortebil herude. Den skal jeg skifte bremser. Har du ikke mand? Den fik sig af. Nå, drenge. Tagtækkeren, han har fandme lige ringet. Han har sgu tabt en sten ned i kølerhjelmen. Så det må jeg nok tage dig over og kigge på, ikke? Salso, du bestemmer, og du lukker af, ikke? Ja. I ringer bare, hvis der er noget, drenge. Det ser godt ud, drenge. Kom nu. Super. Kan du lige komme og kigge der? Ja. Nej, det ser fint ud. Hvad skider du af? Lige spørger på musikken. Skal vi sige en time mere? Teams tjept arbejde. Hurtigt arbejde. Og så skal vi på. Hvad skal vi på? Nullertur! Ja. Kom så, Alvin. Op i gear for helvede. Kom. Prøv lige se her. Er du bedste pætter? Ja. Patter. Meget bedste patter. Meget patter. Ja, jeg er klar. Hænge patter. Ja, ja. Kom nu ind i kampen. Snuller. Er det fordi Sabrina ikke gider sætte din pik mere? Det her, det er boys på tur. Det er bass, og det er bajer, og det er babes. Det ved du godt. Så kom nu afsted, mand. Apropos Sabina, som... Ikke gider at sutte pik. Prøv lige at se, hvad jeg har her. Nej. Hun er dig. Ja. Hey, giv mig den. Nej, tusk. Nej. Du er så fucking... Slap nu af, du er så fucking gammel. Giv mig den, mand. Okay, ja. Ja, okay, lad os gå. Du har kraftedet mig op på den næste, mand. Hvis du spiller igen den her pil, så slipper jeg... Seriøst, mand. Jeg mener det. Du har kræftet med hovederne her. Det er bare drill! Kolleger, gutter, altså, I kan jo ikke have nøgenbilleder af Sabrina på SFO. Prøv du at være min ven nu, Alvin? Hvad? Hvad snakker du om? Ja, hvad snakker om? At du har sikkert billeder af Sabrina på din telefon, som du sidder hver aften og gokker den af til. Hvad? Det var jeg spildt dum. Du er sådan en slisk svin, mand. Prøv at bevide dig. Du er sådan en slisk svin. Fuck, at du snakker om, altså. Du ved jo godt, jeg aldrig nogensinde vil komme imellem dig, Sabrina. Fuck det her, jeg tager hjem, mand! Fuck! Goddag, skat. Hvordan kan jeg spare til os? Hvad så, drenge? Kommer I for at stjæle vores øl? Du kan alligevel ikke holde til mere. De gamle nis. Hvor gjorde du, Chris? Han skrev. Problemer i Bardis. Ja. Skal vi skride eller hvis jeg var dig. Hvorfor ligger der et billede af min datter på din telefon? Hvad? Det er sgu da ham. Han sætter rundt til os, som om han er stolt. Prøv
af det der billede, ikke? Det får du slettet lige med det samme. Er du med? Er du med? Når vi kører gennem byen, solen blænder for mit syn. Ingen ved, hvor de ender hen. For vi kører gennem landet, fra det ene til det andet. Jeg vil aldrig væk herfra. Lige nu lad tiden gå stå. Jeg tror, jeg er forsvundet i et øjeblik, hvor alle jeg holder af er herinde nu. Alle flyver højt og vil ikke komme ned. Svæve hele natten, ja, vi kunne blive ved. Tag en sidste tår, så jeg, vi kunne finde fred lige her. Jeg vil leve blandt stjerner, blive knust af tusind hjerter. Maler vejen rød sammen med dig. For om lidt bliver der nok stille og roligt. Lad os gøre det en sidste.